Strøm skal vi have på. Så må vi under bordet. Hej Kenneth, har du styr på det der? Hjerneblødning. Jeg tror igen, han leger lige med noget strøm dernede. Ja. Det skal du nok lige passe lidt på med. Ja. Nå, men jeg hedder Søren, jeg er fra Holstebro. Jeg vil lige vise dig mine gadgets. Og mine 2 absolut yndlingsgadgets, dem finder jeg lige. De er her. Det er Apples iPhone. Det er 4S'eren. Jeg har ikke 5'eren endnu. Og det er iPad 3. Det er dem, jeg bruger allermest. Efter dem, så bruger jeg min iMac rigtig meget. Min kone, hun har også en iPhone, og vi har også en sort MacBook. Og så har vi selvfølgelig Apple-grej i resten af hytten. Det fungerer rigtig godt, men det er der mange, der har. Og det er også fedt. Men noget andet, der er rigtig fedt, det skal jeg vise jer nu. Har du fået styr på det der? Hvor meget strøm bruger vi? Jeg viser dem lige et klip om lidt. Øjeblik. Velkommen til mit studie. Her er lidt af min mikrofonsamling. Det er en kopimikrofon. Det er en kopi af Shure's SM58, meget populær mikrofon. Faktisk beta-udgaven. Ved siden af her, der har vi kopien af SM57, meget populær på guitar, lille trommer og sådan noget. Så har vi en kondensatormikrofon. Den er praktisk til mange ting. Guitar, kontrabas, whatever. Og så min yndlingsmikrofon, min røde NT1A, som jeg også bruger til alt. Det er super dejlig mikrofon. Den skal selvfølgelig kobles til noget, og det er mit lydkort. Der kan jeg skrue op og ned, der kan jeg sætte mikrofoner og instrumenter til. Der er en preamp, som så kan gå over i lydkortet, og så har man lige et rør foran. Det går så op til min monitor. Nogle KRK monitors, de er super fede, og så min subwoofer til studiemonitorsene her. Det er så min iMac, min trackpad og mit trådløse tastatur. Jeg synes, det ser fantastisk ud. Købte den billigt. Og der kan I så se Logic køre med noget, jeg har optaget i mit band. Så har vi min controller herovre. Der kan jeg skrue op og ned. Det er sådan en motoriseret fader, hvor det er nemt at trykke play og stop. Og her har jeg en anden mikrofon. Den bruger jeg. Det er den, jeg taler i lige nu. Den er praktisk. Den laver fantastisk god lyd på Skype. Men så har vi min anden monitor herovre. En masse lyddæmpning, som I nok kan se. Og herover kommer vi til MIDI-keyboardet. Jeg har en skærm, som man kan føre et billede over. Dernede er min Cajon. Lidt hyggelys, og så en bas og en guitar. De er faktisk ikke mine, men de pynter nu herinde. Og deroppe har jeg min cloud. Det fjerner rigtig meget af resonansen i rummet. Det var sådan mit lille drengerum. Det er faktisk her, det hele er lavet inde i. Det er et meget lille rum, men det er hyggeligt, og det giver mulighed for en masse sjov med sine gadgets.